kan sige, vi gør jo hele Danmark en tjeneste ved at, ja, at gøre dem fri for det skidt. Ja, men de vil jo sikkert også gerne af med hunden, ikke? Jo. Straf fandme ikke, du. Eller hvad? Jo, nå, jo. Jeg bakker. Hej. Den er hurtig, hva'? Kom. Goddag her. Vi kommer fra Dansk Dyreinstitut. Må vi lige se nærmere på din hund der? Det er jo sådan, der er kommet et... der er blevet vedtaget en lov om, at muskelhunde er blevet forbudt her i landet, jo. Det er klart. Og vi er simpelthen ude for at tage dem med, men jeg ved ikke, om det der, det ved du måske. Ja. Jamen, det er det, jeg lige prøver at få afklaret en gang. Og vi havde nemlig en lille mistanke om, at det muligvis var altså en valp, som er muskelhund, ikke? Det er en pokkerspæl. Jamen, den er, jeg har set i mine papirer her tidligere, nemlig. Men hør, det er dem, der jagter ulve. Nej, det er en forhyttehund. Jamen, som jagter ulvene væk. Nej. Altså, den er trænet til at dræbe ulve. Nej. Åh, skal vi. Oha, ja. Er det ikke den der? Den der? Nej, det der ligner for øvrigt en waterspaniel. Men det er næsten det samme. Så derfor så er vi jo selvfølgelig nødt til at tage den med. Sådan som en hund med? Ja, bare lige en uges tid. Så kan du bare ringe og klage, hvis det er. Jamen, altså, det er jo helt vanvittigt at høre på. Skal jeg kan måske bare tage den, eller hvad? Jamen, det er jo en cockerspaniel. Det har intet med en muskelhund eller en kamphund eller noget, som man gør. Jamen, den er jo den her kategori her, det er, fordi den ligner jo den der og den der. Hvad, Anton, skal du med i bilen? Hva? Må vi have lov? Ja. Tak. Men der går jo en hel uge, indtil vi egentlig afliver den. Nu står du ikke bliver ked af det, hva'? Jo, vi tager med hunden, eller hvad? Nå, ja, men man kan jo klage over afgørelsen og alt muligt. Der er jo stadig noget. Ja. Kom, så kan lure. Hold det ikke dernede? Det kan sgu godt være, at vi skal have den i nettet. Den lyster overhovedet ikke, jo. Ved du hvad, jeg tror sgu, der er en der. Der er sgu da helt hundetrafær ud. Undskyld, jeg stopper lige dig en gang. Hej, Rasmus Brun, Dansk Dyreinstitut. Jeg kan se, du har en kamphund der. Per 1.11.2009, der er det jo blevet forbudt at holde kamphund. Åh, den er stor. Men du er måske ikke registreret, eller hvad? Som hvad? Altså som ejer af en kamphund. Ja, det er et fedt. Skal jeg tage den nu, eller? Altså, vi tager ham, og så er der en uge til hvad hedder det, til vi simpelthen, altså til vi giver den sprøjten. Skal vi tage den? Skal jeg? Jeg skal. Stop, hund! Undskyld. Det er lov. Det er påkrævet af loven, at vi tager den med. Nå, du har også en, kan jeg se. Ja, så tager jeg den der bare. Nej, jeg siger. Er det? Den er ikke, den bider ikke sådan noget, vel? Den selvfølgelig gør den. Det gør den? Ja. Måske kunne vi bare, at du selv sætter den ind i bilen, så? Ja. Så bare herop. Ja. Jeg tror, det vil være ret med lidt assistance. Vi skal se at komme afsted, Christian. Ja, det tror jeg måske også er meget godt, egentlig. Stop lige. Stop. Du har ikke prøvet penge i, hva'? Nej. Åh, skide godt. De er lidt ude af drift i dag. Hvorfor? Så du skal bare betale mig, så holder jeg øje med bilerne. Simpelthen. Ja. Hvor lang tid skal du holde? En halv time siden. En halv time? Hvad er det? Det er jo cirka 40-50 kroner, ikke? For en halv time? 5-10 kroner. Hvad så? Ja, så kan I ikke bare give mig det, måske? Til hvad? Ja, bare, altså så holder jeg øje med bilerne og sådan noget. Jeg går her og holder øje med. Men altså, hvad siger du? 2 timer? Ja. Hvad har du der? Jamen, jeg har... Ja, bare giv mig de 50 der, så er den klaret. Jamen, hvor meget har du på dig? Så? Ja, jeg skal i hvert fald lige betale mig en 40-50 kroner, så... Ja, 20 kroner. Det er også fint nok. Hej så. Ja, den gik ikke, jo.
Jamen, jeg skal holde en halv times tid. En halv time, ja. Hvad er det? Så løber jeg op i, hvad siger den? 2 minutter. 2 minutter? Ja. Så bare giv mig 5 kroner. Du kan bare give mig 20 kroner, så... Altså, jeg synes jo, det er lidt tricky. Hvad mener du? Du kan jo være hvem som helst, og så får jeg en bøde. Ja, men du, altså, jeg står her, og du kan jo se mig. Nå jo, men hvem som helst kunne stå der. Ja, det er rigtigt. Men det gør det heldigvis ikke.